Jeg vil arbejde for flere praktikpladser og flere uddannelsespladser i Nordsjælland på erhvervsskolerne. Vi skal have flere unge i gang med en erhvervsuddannelse. Vi skal have flere virksomheder til at tage unge i lærlingekontrakter. Vi skal have vores unge i gang med en uddannelse. Det kan ikke være rigtigt, at en fjerdedel af de unge i Helsingør under 30 år ikke har nogen uddannelse. Det vil jeg gøre noget ved. Jeg vil kæmpe for, at vi får flere i gang på erhvervsuddannelserne. Jeg vil gå ud og kæmpe for, at virksomhederne tager flere lærlinge. Så stem på mig, hvis du vil have flere i erhvervsuddannelse, og hvis du vil have flere unge ud i virksomhederne som lærlinge.